Før du installerer og konfigurerer din Google TV Streamer 4K, skal du først sikre, at du har alle delene, der er inkluderet i æsken. Google TV Streamer, strømadapter og USB-kabel, voice remote og 2 AAA-batterier. Du skal også bruge et HDMI 2,1-kabel, der sælges separat, en Google-konto, Google Home-appen og en Wi-Fi eller Ethernet-forbindelse. Start med at sætte batterierne i fjernbetjeningen. Derefter skal du slutte USB-kablet og strømadapteren til enheden og slutte den til en stikkontakt. Opret forbindelse mellem enheden og dit TV med HDMI 2,1-kablet. På dit TV skal du vælge den HDMI-indgang, som enheden er tilsluttet. På skærmen får du besked om at parre din fjernbetjening. Det gør du ved først at holde fingeren på knapperne tilbage og hjem, samtidig på fjernbetjeningen, indtil du ser et blinkende lys. Når der er oprettet forbindelse, kan du fortsætte konfigurationen med din voice remote. Brug navigationsknappen og knappen Vælg til at gennemgå og vælge dine muligheder. Vælg dit sprog. Nu skal du konfigurere din Google TV Streamer i Google Home-appen på din telefon eller tablet. Hvis du ikke har en Google-konto, skal du gå til accounts.google.com. Du konfigurerer din konto ved at trykke på Opret konto og følge vejledningen på skærmen. Hvis du ikke har Google Home-appen, skal du downloade den fra Google Play eller Apple App Store. Åbn Google Home-appen. Tryk på Enheder. Tryk på knappen Tilføj. Tryk på Google Nest eller Partner-enhed. Vælg dit hjem. Når du bliver spurgt, om du vil oprette forbindelse til din Google TV-streamer, skal du trykke på Ja. Nu skal du give appen tilladelse til at bruge dit kamera, så du kan scanne QR-koden. Brug din enhed til at scanne QR-koden på dit TV. Der er nu oprettet forbindelse mellem appen og TV'et. Appen hjælper dig gennem konfigurationen. Gennemgå de juridiske vilkår. Vælg det rum i dit hjem, hvor du vil bruge din enhed, og giv din enhed et unikt navn. Du opretter forbindelse til Wi-Fi ved at vælge dit netværk og trykke på Næste. Sørg for, at din telefon eller tablet har forbindelse til det samme Wi-Fi-netværk, som bruges til at konfigurere din Google TV-streamer. Du kan også slutte din enhed direkte til en router eller et modem ved hjælp af et Ethernet-kabel. Tryk på Fortsæt for at logge ind på din Google-konto. Følg anvisningerne for at gennemgå Google-tjenesterne og konfigurere Google Assistant. Nu skal du vælge de apps, som du vil bruge med Google TV. De bruges til at tilpasse Google TV-oplevelsen til dig personligt. Gennemgå din valg og tryk derefter på Næste. Vælg en pauseskærm, der skal vises, når skærmen ikke bruges. Du kan vælge et Google Fotos diashow eller udvalgte billeder og illustrationer. Hvis du vil have mail-notifikationer om Googles hardware-produkter, tjenester og tilbud, skal du trykke på Tilmeld. Du kan også trykke på Nej tak. Appen er nu konfigureret. Brug din fjernbetjening til at fortsætte konfigurationen på dit TV. Start med at konfigurere fjernbetjeningen til at styre lydstyrken og tænde og slukke TV'et. På dit TV vælger du Konfigurere fjernbetjeningen. Vælg hvilken enhed du vil bruge til at afspille lyd, og vælg dit TV-brand. Nu afspilles der musik. Vælg Næste og lyt. Kan du ikke høre noget, skal du tjekke, at lydstyrken er skruet op. Du kan tjekke, om lydstyrkeknapperne virker ved at pege fjernbetjeningen mod TV'et og trykke for at skrue op og ned. Hvis lydstyrkeknapperne fungerer, skal du vælge Ja. Nu skal du konfigurere afbryderknappen. Tryk en enkelt gang på afbryderknappen. TV'et bør slukke. Vent mindst 8 sekunder og tryk derefter på afbryderknappen igen. TV'et bør tænde. Fungerer afbryderknappen, vælger du Ja. Nu er fjernbetjeningen til din Google TV-streamer konfigureret.
Lad os konfigurere nogle yderligere indstillinger og funktioner på din Google TV-streamer og Voice Remote. Du kan oprette en tilpasset genvej på fjernbetjeningen ved at trykke på knappen, der kan tilpasses, som har et stjerneikon. Vælg om knappen, der kan tilpasses, skal åbne panelet hjem, en yndlingsapp eller enhedsinput. Følg derefter vejledningen. Du kan ændre den tilpassede genvej ved at trykke på knappen, der kan tilpasses i 1-2 sekunder, eller ved at gå til indstillinger. Hvis du vil bruge panelet hjem, skal du øverst til højre på din Google TV startskærm vælge indstillingsikonet for at komme til kvikmenuen. Vælg feltet med panelet hjem. Du bliver bedt om at tilvælge, at smartenheder til hjemmet må styres via dit TV. Når dette er tilvalgt, kan du se Spaces og favoritter i panelet hjem. Du kan finde en fjernbetjening, der er blevet væk, ved at trykke på knappen til venstre på bagsiden af Google TV Streamer-enheden. Din fjernbetjening afspiller en lyd, så du kan finde den. Tryk på en vilkårlig knap på fjernbetjeningen for at stoppe lyden. Du kan også bruge Google Home-appen til at finde din fjernbetjening. Hvis der er en Google Assistent-kompatibel enhed i dit hjem, kan du også sige, hey Google, hvor er min fjernbetjening? For at få din fjernbetjening til at afspille en lyd. Det var det. Din Google TV-streamer er klar til brug.